fortælle en smule om figur 3.3 her. Og den her figur, den viser simpelthen, hvor mange centimeter at de konstruktive pladegrænser bevæger sig hvert år. Og det er faktisk værd at bemærke, at mange af de her plader, de indeholder kontinenter. For eksempel så indeholder den afrikanske plade Afrika og den indoaustralske plade Australien. Og vi kan se, at figuren her fokuserer på de konstruktive pladegrænser og de destruktive pladegrænser. Og forskellen på de her to pladegrænser er, at ved de konstruktive pladegrænser, der bevæger to biosfæreplader sig væk fra hinanden, samtidig med, at der langs pladegrænserne dannes en ny biosfære ved vulkanisme. Hvorimod ved de destruktive pladegrænser, der bevæger to biosfæreplader sig mod hinanden, så at den ene plade på den måde kan glide nedenunder den overliggende plade. Og det område, hvor at den nedenunderliggende plade, hvis man kan sige det, så ligger under den overliggende plade, det hedder en subduktionszone. Det er ofte ved de destruktive pladegrænser, der dannes jordskælv, og det er langs de her plader, at man finder de flest aktive oversøiske vulkaner. Hvis vi skal tage et eksempel her, så kan vi se, at den antarktiske plade, som er en konstruktiv pladegrænse, at den bevæger sig 7,5 cm væk fra den indoaustralske plade hvert år. Og det farlige ved, at de pladegrænserne bevæger sig, som de gør, det er, at pladernes bevægelsesretning ændres. For eksempel vil Atlanterhavet blive større, og Australien her vil bevæge sig mod ækvator. Så næste figur skal vi ned. Ja, hvis vi lige zoomer lidt ud her. Sådan der. Den figur vi ser på her, den viser hvor der har været jordskælv på 4 eller værre på Richterskalaen mellem 1990 og 96. Vi ved, at et jordskælv det er en rystelse af jordens overflade, som skyldes bevægelse af kontinentalplader. Vi kan også se en hel masse farver på figuren her. Og de her farver, de indikerer noget. De indikerer, hvor dybe at jordskælvene har været. Røde farve viser de jordskælv, der har været i en dybde af 0 til 33 km. Orange i en dybde af 33 til 70 km. Grøn i en dybde af 70 til 300 km. Og blå i en dybde af 300 til 700 km. Og det første, man egentlig sådan lægger mærke til figuren her, det er den her store røde plet herovre i Europa, hvor der har været en del jordskælv i en dybde af 0 til 33 km. Og det er jo egentlig ikke så slemt, hvis man så går herover og ser ved Andesbjergene ved Chile i Sydamerika, hvor der er en masse grønne pletter, hvor der har været en del jordskælv i en dybde af 70 til 300 km. Og Chile er faktisk en af de steder, der ofte er ramt, simpelthen fordi det ligger ved Andesbjergene. Og problemet ved, at det ligger ved Andesbjergene, det er, at Andesbjergene er dannet lige der, hvor den sydamerikanske plade stod sammen med Nazcapladen. Og gennem årene, så vokser bjergkæder jo så, og det gør Andesbjergene selvfølgelig også. Og det vil altså sige, at der er dannet nye lag oven på de gamle lag. Og i bjergkæder, der kan der byttes rundt på lagene. Og det er egentlig heller ikke så længe siden, at jeg har hørt om, der har været et jordskælv i Chile. Jeg tror, det var i 2015, jeg hørte noget i TV-avisen, hvor der har været et kraftigt jordskælv omkring en 8 på Richterskalaen, tror jeg. Man frygtede faktisk, at der ville komme en tsunami bagefter. Og så vil jeg vise den sidste figur her. Og den figur, den viser simpelthen, hvor der er eller har været aktive vulkaner. Vi ved, at vulkaner kan dannes på 3 forskellige måder. Det kan dannes hotspot, som dannes ved at det stærkt magmastrømmen fra jordens indre slår hul på en plade. En anden mulighed for, at vulkaner dannes, er, at 2 plader støder sammen ved et destruktiv pladerende. Og den allersidste mulighed, det er, som jeg ved, konstruktive pladerende, hvor at
de tektoniske plader bevæger sig væk fra hinanden og gør plads til magmaen. Hvis vi kigger på kortet her, så har der været rigtig mange aktive vulkaner herovre ved Indonesien og Japan her. Men det vi nok har hørt mest om, det er ved Island. Det er det, vi, i hvert fald i Europa, det er Island, vi har hørt mest om, at der har været rigtig mange vulkaner, der er gået i udbrud. Og Island, specielt på Island, der er meget særlig kraftig vulkansk aktivitet. Og det er simpelthen fordi Island ligger på den midtatlantiske ryg. Og den særlig kraftige vulkanske aktivitet har været sådan, siden at der begyndte en opsplitning mellem den amerikanske og europæiske litosfæreplade. Et andet sted, hvor der også er meget vulkansk aktivitet, det er Italien, og det har vi nok også hørt en del om. Og det er på grund af luftudviklingen i magmaen, og da størstedelen af vulkansk aktivitet kommer fra dannelse af dampbobler, så bliver trykket simpelthen så stort, at vulkanen udspyr aske.